Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Jeg vil lige kort introducere, hvem jeg er, og hvilke emner jeg vil primært komme ind på den her kanal. To emner, som jeg vil fokusere mest på, er måske lidt kontroversielt for nogle folk i hvert fald. De emner, det er religion og politik. Det er det, jeg vil primært fokusere på. Selv er jeg en agnostisk ateist, eller en såkaldt PERList, som er engelsk for Physical Evidence and Reasoned Logic, hvilket blandt andet betyder fysiske beviser og fornuftig logik. Med andre ord, jeg vil ikke tro på noget, hvis der ikke er nogle fysiske beviser for det, eller at der er nogle fornuftig logik bag det. At være agnostiker og ateist er ikke noget, som er selvmodsigende. En ateist er en ateist, og A det står for non, altså ikke. Og ateist betyder en, som tror på en gud eller guder, så jeg er en, som ikke tror på gud eller guder. Altså det er enten ental eller flertal. Jeg kommer ind på det singulære koncept af Deus. Altså jeg tror ikke på nogen guder, altså må det være kristne, islamiske, jødiske, selvom det er den samme gud med forskellige fortolkninger, eller hinduistiske, buddhistiske, eller daoistiske, eller konfuciske. Ingen som helst gud påstanden tror jeg på, absolut. Ikke absolut. Jeg tror ikke på dem. Jeg tror ikke, det er de sande. Og det er sådan, agnostiske kommer ind ved, at det smider en ekstra markat på min ateisme ved at fortælle, at jeg ikke opretholder en absolut viden. Altså en agnostik er en, som ikke er agnostisk, altså en, som ikke holder en absolut tro på enten for eller mod. Altså jeg kan ikke sige mig absolut tro, at der ikke er en Gud, men man kan heller ikke sige, at der er absolut tro, at der heller ikke er en Gud. Men jeg vil så kigge på beviserne og drage en konklusion, der siger, at der er højst sandsynligvis ikke en Gud, og derfor tror jeg ikke på en Gud, ligesom jeg heller ikke tror på Loch Ness-uhyret, og jeg tror heller ikke på spøgelser eller andre overnaturlige ting, som der er ingen beviser for dets eksistens er. Og hvis man er, altså der er mange gnostiske ateister, altså det er folk, som siger, at der er en Gud med absolut viden, at de påkalder sig, de siger, at de har absolut viden. Og det er folk, som er intellektuelt uærlige, altså fordi der er ikke nogen, der kan opretholde en 100% viden om der er en Gud eller ikke eksistens. Fordi vi er trods alt mennesker, vi har en begrænset viden. Så når jeg er agnostisk ateist, så tror jeg ikke på en Gud, eller Gud. Og jeg har heller ikke en absolut viden om der er en Gud eller ej. Eller måske flere guder. Det handler om beviser, og lige pt. Er det usandsynligt, at der er en Gud. Men man kommer også ind på det område, der hedder ignostisme, altså ignostikere. Og det er folk, som siger, at man kan ikke sige, om man er ateist eller ej. Da der ikke er nogen, der faktisk har kommet op med en absolut beskrivelse af konceptet af Gud. Hvad er det at være Gud? De fleste, der er vokset op i et kristent kultur, som i Danmark vil mene, at Gud er en af sådan en lang, høj, hvid fyr, der sidder og styrer livet, mens andre vil mene, at Gud er mere sådan en panteistisk Gud af alt lignende. Så længe der ikke er en absolut objektiv beskrivelse af konceptet Gud, jamen så mener agnostik, at du kan ikke kalde ateist heller. Men jeg er en agnostisk ateist. Fordi jeg tror på påstanden, at det som flertal vil kalde en Gud, at flertal har en idé om, hvad en Gud er. Politisk set så er jeg en socialliberal, hvilket jeg mener, at det liberale kommer ind, at det liberale ord betyder frihed, at folket skal have lov til at vælge, hvormed at det sociale kommer ind, at jeg mener, at stadig skal der være en stat, der hjælper de folk, som mister deres arbejde. Så dem, der falder ned, så skal der være et sikkerhedsnet, der griber dem, og så kan få dem til at hoppe op igen, så at det gavner samfundet, så vi ikke har nogen, der bare sidder på overførselskomst, eller har en masse folk uden arbejde, fordi det er heller ikke konstruktivt for samfundet. Udover det vil jeg også snakke om børneopdragelse, dog tror jeg, Brian har snakket mest om det, da han er ved at uddanne sig til pædagog, så vidt jeg kunne forstå. Jeg er en 23-årig far til en 2,5-årig lille krudul, som hedder Marius, som mest populært kaldt hedder Mars. Han kalder sig selv Mars. Og hvis du er interesseret i at vide mere om mine holdninger eller lignende, jamen så er du velkommen til at skrive ned i kommentarfeltet. Og hvis du vil vide mere om den her kanal, om du vil være med eller lignende, jamen så sender du bare en privat besked. Og udover det, så må I have det godt. Hej.